sker kraftedeme hver gang. Skøjs over det. Nej, de må åbne. Op og giv den en skald som Zidane i finalen mod Italien. Tid til at komme ud af dvalen, for det knald eller fald, og det er mig mod alle. 12-47. Nu æder alle andre, men jeg er en stræber. Jeg ved stress dræber, men jeg er ikke typen der flæber. Slider og slæber, løber selvom ingen hæpper. 1934. Nu går kranet af, og de ben og mag. Klar til at gå ned med et brag som nervevrag. Her er travlt og her er the krav. Med stress i min ansigt, fordi jeg ikke kan svigt. 0120. Nu kører jeg på reservedunk og kunne skrige som et maleri af Edvard Munch over hvad jeg